indledningsklip. Der sker noget nyt her. Jeg har lavet nogle andre videoer omkring en gammel gravemaskine, men nu kommer der sgu noget nyt. Rigtig nyt. Det var lige en snyde. Det var så det. Tak for denne gang. Det har været en fornøjelse. Vi har sat med reddet mange huse ned sammen. Det må man nok sige. Men nu er det tid til noget andet. Det har været sjovt og hyggeligt. Men ja. Nu må vi se, hvad der sker. Hun skal videre, som man siger. Ud og tjene nogle andre kunder. Så det skal nok blive godt. Volvo 140. 14 tons gravemaskine. Klarer sgu jobbet til perfektion. Halvandet år har vi kørt sammen. Lidt skrammer, lidt doserbladet, når man hæver det helt, så rammer den på lige der på hjørnet. Det er noget værre noget. Ikke så godt. Det går ondt. Men ellers så satte man dejlig maskine. Kører fantastisk. 8.000 timer nu. Så er det videre. Der skulle ny gravemaskine. Lejegrab. Jeg kommer en helt ny om en lille måneds tid. Nu må vi lige lege lidt med den der. 17 tons gravemaskine. 800 bælter. Flyder godt. En 170. 360 graders kamera. LED-lys hele vejen rundt. Jeg siger ikke så meget tomgang. Rigtig fin. Går lige lidt væk, så man kan se den. De blev lidt forsinket, så det blev en levering ude ved en nedrivning. Kan vi lige så godt køre lige på hårdt. Den skal også males. Men jeg holder noget barsel her, 37-38, så kan den sgu komme til maleren der. Så ikke vi skal undvære den mere. Ej, hva? Kravet skulle lige op og kigge. Helt ny. Sprit noise. Skal lige vende mig til joystickene. Jeg er vant til noget gammelt Volvo noget. Alt. Luftslangen. Med luftudtag, så man kan blæse kabinen. Verbasto fyr, SMS-styret og hele lortet, trinbræt til skoene, smøranlæg, håndfri vorgi, anlægget har vi ikke prøvet endnu, højtaler, eller mikrofon hedder det, og computeren. Det skal sgu nok blive godt det her. Så er det 360 grader. Næsten. Det er fandme fint. Så kan man alt muligt. Jeg skal lige lære, hvad fanden man kan med den her. Det tager lige lidt at lære, tror jeg. Sådan er det. Fandme lækkert. Jeg er en glad dreng.
Vi tager lige et kig. Smøranlæg, fuld automatisk. Smør det hele. Luftfilter. Kompressor. Så man lige kan tage, trække ud. Det er kraftedme lækkert. Det er en lille motor. Jeg har ikke lige fundet noget af det her. Nu lige kravle op. AdBlue. Sprængende visk. Opbevaring. Nej, men for helvede. Den ser jo helt fin og ren ud. Det skal vi nok hurtigt få ændret på. Det er fandme lækkert. You need to know if you see me how I see it will show. Jernpladelevering. Vi kan lige få lavet en vej her, så vi kan få nogle container. Ja, nu har vi sgu været i gang med at lege lidt med den nye. Det kræver lidt tilvænning at køre den, men det skal nok gå. Det bliver godt. Det bliver godt. Rigtig godt. Fik vi sgu lige bygget en vej. Det er fandme fint. Jeg lader bilerne lige bakke herind, og så lige sætte to container lige der, hvor bilen den står. Den flytter jo selvfølgelig, ellers så bliver den nok flad. Hele huset er væk, eller revet ned i hvert fald. Ligger i bunker. Der ligger 2-3 bunker her. En der, en der og en derovre. Så vi venter lige på de container der, så tænker jeg faktisk, at alt det der, det kan være i 2,35 kubiks container. Det er sgu lige før i hvert fald. Min jernpind til at skrave med. Så er der selvfølgelig lige nogle brokker, der skal køres. Lidt jern der, og ligger også lidt jern derovre bagved. Det skal jeg lige have samlet, og den der lille bunke der. Og så lidt deponi. Det må sgu lige komme i et par poser og så ind bag bilen. Der er næsten en grund til en 35 kubiks container til det. Ja. Fundamentet skal graves op. Brokkerne skal køres væk. Træet skal køres væk. Og ellers så skal der faktisk ikke ske andet herude. Skur skal blive stående. Jo, den der rod deromme bagved, den skal lige graves op. Og ellers så skal resten faktisk blive. Så er det bare at fjerne alt vores affald og selve huset der. Så det bliver godt. Det er fandme godt med den nye gravemaskine. Det kører bare. Det kan vi godt lide. Nu har ventetiden også været en god del, må man sige. Jeg blev lovet den i uge 22, og nu er vi jo altså vel at mærke i uge 34. Så lidt forsinket. Men det ved man jo, til nu til dag, så er alting jo forsinket. Men endelig kom den. Det er lidt mærkeligt at køre i den, når den ikke er malet som alle vores andre maskiner. Sort og gul, men den er jo sort og gul, kan man sige. Bare lige det skulle lige have været omvendt, men sådan er det. Det kommer. Det bliver sgu godt. Sindssygt, den kører godt i forhold til den gamle Volvo. Kører selvfølgelig på hver deres måde, men man skal lige lære det at kende, så går det. Den er lidt stærkere, lidt større, så det er godt. Nu er det jo første video, jeg laver, hvor jeg sådan rigtig går og snakker, så jeg håber, I kan bære over med mig og min stemme. Ellers så skruer I jo nok bare videre. Jeg kan da forklare lidt her. Brandbart, det her det er helt taget.
Det bliver læsset i container. Hvis vi kan gøre det rent, så kører vi det som rent træ. Det vil sige sådan noget som det der plastikrør, der er lige der og alt sådan noget. Hvis det kommer væk, så kunne det faktisk være rent træ. Og det kan jeg godt lige sidde og sortere fra. Der er også lidt gulvtæpper og noget der. Så tager jeg så meget som muligt og sorterer det fra. Og så laver vi rent træ og brandbart. Det derovre, det er rent træ. Så det skal nok blive godt. Men I må... jeg håber, I nyder videoerne. Der er lidt med noget gravmaskine og noget. Nu er det lidt længe siden, jeg har lavet en, hvor jeg kører. Men der kommer nok noget her med den nye. Jeg har også fået sat skilt i. Jeg ved ikke engang, hvordan man zoomer med den her. Der kan man se. Oha. Det skal sgu nok blive godt, det. Ja, vi skulle også lige snakke om nu med den nye gravmaskine her. Den gamle, den havde jo selvfølgelig hurtigt skiftet på, så man nemt lige kunne skifte skovl og sådan noget. Men den havde ikke oil quick. Det her, jeg ved ikke om det hedder oil quick. Det her, det er et steel wrist. Men med et oil quick systemagtigt, så man kan skifte, så sidder der de der pæle herinde. Det vil sige, at man behøver ikke gå ud og skrue slanger af og på. Så kobler den selv på, når det er, man skal sætte skovlen. Så tager man lige trykket og sætter den, og så løsner den lige koblingerne fra hinanden. Så ikke man skal ud og skrue nogle slanger på eller af eller noget. Det gør det sgu lidt nemmere, når man lige holder her. Ja, pas lige på, at jeg falder. Når man lige holder her, så skal man lige flytte nogle ting og noget, og så skal man lige køre brokker, og så skal man lige flytte noget, og så skal man lige... Så er det sgu nemt, man ikke skal ud og skrue slanger. Det skulle jeg med den anden. Så det er sgu godt. Det er fandme dejligt, at jeg har fået det. Det er helt sikkert. Det er lækkert. You need to know. If you see me how I see you, it will show. I am waiting for a moment to tell you everything, but I didn't have the courage. I didn't do a thing. There was nobody around, nobody, just me and you. I know we have got the courage to do the things we do. Sound, something is calling from on the ground. Hey, I didn't notice. Hey, I didn't notice. We're not slowing down. Something is calling from on the ground. Jeg takker, fordi I kigger med. Jeg tænkte, det var lidt sjovt at se den nye. Så skal jeg nok filme en masse, når det er, vi kommer ordentligt i gang med at bruge den og noget. Og specielt også, når den er blevet malet. Så kommer der nogle videoer. Men det var det for den her. Så tak, fordi I så med. I må have det godt i sommeren. Dejligt vejr. I må hygge.